Velkommen til Målets Anatomi, hvor jeg denne gang vil kigge nærmere på et af de mandskaber, der med sikkerhed kommer til at lave mange mål efter dødbold i den her sæson. Det hold, jeg vil tale om, det er Viborg, hvor de er gode til det her med dødbolde. Det er måske slet ikke så underligt, eftersom at det er Uwe Christensen, der er træner for det hold, og han er jo nærmest sort bælte ud i disciplinen. Eksemplet, vi skal kigge nærmere på, det er fra tredje spillerunde, da Viborg de ganske vist tabte med 4-2 til OB, men hvor Mikkel Rask alligevel viste, hvor dygtige Viborg de er i de her situationer. Det her, det så lejende let ud, men lad os lige brække det lidt i stykker, så vi kan se nærmere på, at der faktisk er god mening med galskaben. For at få noget ud af sine dødbolde, så kræver det forberedelse. Så hvis vi lige stopper en enkelt gang her, så ligger der i det her med forberedelse at finde ud af, om modstanderen de praktiserer mandsopdækning eller de praktiserer zoneopdækning. Og som vi kan se her, så er OB et typisk zonehold. Hver mand har altså sit egen lille zone, som han skal dække op i. Og det betyder altså, at han ikke skal være så opmærksom på, hvor den enkelte Viborg-spiller står. Det kommer Viborg lidt rundt ved, hvis vi lige starter igen ved at lade Lukas Jensen søge ud mod hjørnefladet. Og så er det Niklas Godfredsen, der søger fremad og altså trækker Martin Spilmann med sig. Det skaber en lille motorvej for Mikkel Rask, som han kan løbe henad og springe op over OB's forsvar, altså score her for Viborg. Det kan godt være, at modstanderne ikke kan finde ud af at dække op, men derfor så kræver det stadigvæk, at man har en dygtig sparker. Og det har Viborg i Christoffer Poulsen. Det kan godt være, at han ikke har så meget forstand på vindmøller, men han har altså et godt venstreben. Og lige præcis i den her situation, der gør han det helt rigtigt. Han får nemlig bolden ind over den forreste mand i OB's første zone. Og det betyder altså, at Esben Rud om bagved ikke rigtig kan komme i opbakning. Og dermed så kan Mikkel Rask altså løbe ind og hætte den her bold i mål. Nu har jeg været inde på det her med, at det kræver forberedelse og en dygtig sparker, hvis man skal have noget af sine dødboldsituationer. Men det kræver også, at man har en dygtig screener. Og ham har Viborg i Thomas Dalgaard. Han kan ene mand holde både Jesper Christiansen og Anders Møller Christensen beskæftiget. Og det betyder altså, at den tidligere elitegymnast Mikkel Rask, han ikke behøver at springe op på en trampolin i den her situation. Han kan bare løbe ind og hætte bolden sikkert i nettet her for Viborg. Omkring den her scoring, så er det altså også værd at bemærke de her to førtidspensionister fra OB, Anders Møller Christensen og Jesper Christiansen. De trækker med at placere ansvaret for Mikkel Rask scoring. De burde måske kigge lidt indad, for det er altså sløjt forsvarsspil af OB. Men under alle omstændigheder, stor cadeau til Viborg. Det er et af Superligaens allerbedste hold, når de har dødbolde.